Her har vi A-Sports maskot Antonius. Du har sikkert set eller mødt ham før, måske endda flere gange. I alle bevægelsesaktiviteter på A-Sports ID-Bank er det Antonius, der styrer aktiviteterne. Han er altid genkendelig i den grønne trøje med A-Sport logo på brystet og med hanekam i håret. Du finder ham altid med et smil på læben, og han er helt sikkert i gang med noget og helst med fuld fart på. Det pudsige er, at Antonius kan transformere sig fra en 3-årig dreng til skolebarn, til foreningsaktør, til teenager, til voksen, eller han kan sågar optræde som senior. Han er med på sidelinjen hele vejen fra vugge til krukke. A-Sports motto, alle har ret til at røre sig, passer lige ind i Antonius' menneskesyn. Og han vil gerne ofre sig for sagen. Antonius ser muligheder, og han er god til at finde på. Leg er en vital og nødvendig ting at gøre hver dag. Det giver ifølge ham både energi, opfindsomhed og handlekraft. Antonius er kropslig, boldglad, og han er altid klar til at spille med andre. Han er initiativrig, og hans energi smitter.